Hej og velkommen til dig, der sidder derude bag skærmen, og velkommen til vores hjemmeside marinelært.dk. Jeg vil i den her lille video prøve at vise dig, hvordan du bruger vores kvikbestilling. Kvikbestilling har vi lavet, fordi vi ikke har haft mulighed for at lægge alle varenummerne ind på vores hjemmeside fra leverandøren med varetekster og billeder osv. Omkring de 15.000 af varenummerne ligger herover, men 90.000 har vi liggende her i kvikbestilling. I kvikbestilling har du altså mulighed for at søge på rigtig mange varenumre. Du har mulighed for at søge på samtlige varenumre fra Palby Marine, Dometic, Hansen Marine, Langhorst, Vetus, Columbus og sågar også Vatski. Du kan downloade som sagt det her katalog, så du kan sætte dig hjem i fred og ro og kigge dem igennem, og så kan du bagefter indtaste varenummeret op i jeres søgefelt. Hvis man tog for eksempel et langkortskatalog her, så vil vi altså kunne tage det her varenummer, og så vil vi kunne kopiere det, og vi vil så kunne sætte det ind herop i det her søgeordsfelt. Prøver lige at gøre det en gang og siger sæt ind, og så beder vi om at finde produktet, og det har han så gjort nu. Og så siger vi, det vil vi rigtig gerne købe et stykke af. Og så har han lagt det over i varekoden. Så sletter vi lige det der varenummer der. Det kunne også være, at vi vil herover en gang, kigge herover, og vi vil så rigtig gerne købe en starter, eller i hvert fald høre, hvad prisen var på starteren. Igen herover, og så vil vi kunne så sige, sæt den ind, find produkt, sådan, og vi kan så se, at den koster 3.415 kroner. Du har også mulighed for at søge på ord. Det kunne være for eksempel vandski, og så ser jeg igen, find produkt, og så kommer der alt, hvad den her kan finde herinde med vandski. Vi har skrevet her i vores tekst herinde, hvordan du skal skrive ind, hvis du sidder med dit katalog. Hvis du bestiller en vare fra Palby, skal du huske, at der skal være et punktum efter de 2 første cifre. Er det vare fra Vatski, skal du sætte et W foran deres varenummer, og efter bindestregen skal det bestå af 4 cifre. Det vil sige, hvis der står for eksempel som heroppe, streg 19 til sidst, så er du nødt til at indsætte med streg 0019, altså 2 nuller før 19. Men der er kun én ting at gøre for dig. Download katalogen, sæt dig hjem i fred og ro, og så kig igennem, og er der en pris, du gerne vil vide, eller en vare, du rigtig gerne vil bestille, så går du op og taster den ind heroppe i jeres søgefelt, og trykker find produkt, og så vil den finde det, og du vil kunne lægge det i varekoden. Så rigtig god fornøjelse til dig, og tak fordi du gad at kigge med. Hej.